ender med en rimelig sikker sejr, men de holder sig alligevel tæt på i perioder. Hvad var det, der gjorde, at de ikke helt kunne slippe dem? Man kan sige, sådan et hold som Skanderborg, det er jo sådan nogle, der bliver ved med at kæmpe jo. Og det når de jo langt med. Jeg synes i store perioder, især her i anden halvleg, der synes jeg, vi står godt i forsvaret. Men vi står også virkelig lang tid i forsvaret. Og vi står godt, står godt, står godt, står godt. Og man har stået der i 2-3 minutter, og så, bum, så ender bolden hos en eller anden fri fløj eller et eller andet. Så jeg synes bare det der med, at altså, de blev bare ved og blev ved og blev ved. Og det gjorde, at de fik lidt for mange mål. Har det været en tilfreds, eller er I tilfredse med måden, I vandt på? Jamen, vi er altid tilfredse, når vi vinder. Altså, vi er tilfredse med at få pointe, det er jo det vigtigste. Jeg synes, vi kan lære nogle ting fra den her kamp, og der er ting, vi kan tage med, som er rigtig godt. Jeg er glad for, at vi får scoret 31 mål, det synes jeg var rigtig, rigtig godt. Vi får set vores skytter i fuld flor, virkelig, virkelig mange gode, flotte mål, og det synes jeg er fedt. Så er der nogle små ting, vi skal justere, men sådan er det. Sæsonen er heldigvis lang endnu, så jeg er glad, når vi vinder. Og nu har I to kampe i EHF, både fredag og lørdag. Hvad siger I til det? Jamen, altså Prag, ja, hvad kan de? Det ved vi ikke så meget om endnu. Vi skal jo se nogle video på dem, og så skal vi bruge dem igen til at have nogle fokuspunkter, vi forhåbentlig kan arbejde med og udvikle os i løbet af de to kampe. Og så skal vi vinde dem. Forhåbentlig få to gode dage med gode oplevelser. Tak.